Jeg er en master bare gå ind. Jamen, de har tre, der går ind. Så kan jeg summe til stande. Hvis jeg kan dræbe hende, ville det selvfølgelig være godt, men det tror jeg ikke. Det er nok mere dit job i teamfights. Nej, vi skal til at kigge på noget CGI, de er rimelig stærk lige nu. Tristanas jump har de ikke lavet om, så det ikke har den her mærkelige effekt mere. Ja. Ja. Okay. Det fungerer faktisk ordentligt nu. Og det er også... Hun kan ikke blive grapplet af, hvad hedder han, Blitz og sådan noget, og... Det er som Ezreal. Ja. Nej, jeg ved ikke, om hun kan starte det efter grapplet. Hun kan ikke blive grapplet, mens hun tager vågen over grapplet. Ligesom... Jeg ved ikke, kan Six get mig til at gøre det samme. Kan Six kan blive grapplet, skubbet og taget i, mens han har det? Ja. Det nævnte de bare som noget, hun ikke kunne. I hvert fald. Og det er også bare, udover det, så er der ikke sådan weird interaktioner mere. Nå, hvad er de? Så er du der, Mikkel? Ja. Hvad var det, Stanne? Ja. Står I nogen dernede, hvis det lignede det? Ja. Levende. Nej. Så går det ned. Det er jo den. Ja, så skal jeg næste større. Så går jeg bare ned til Golem, så leger jeg det. Ja, så er det vundet, der er på det, der er her. Ja, det håber jeg. Oh, man, ja, jeg tyder, hun har smidt ward her. Hun har noget til det efter Relic Shield og tre biscuits. Laps, har man dog også en ward? Ikke tre. Det skal være to, så. Så trinket. Mener jeg i hvert fald. Det er dig. Det var... jeg havde ikke... Nej, der var en... Det var en trend, det var. Det er der, mand. Okay, det er den her lane, hvor vi kan push like a maniac i blaps. Ja. Surprise, I'm back. Ready for battle. Johnson.
Der var jeg. What? Hvad? Ah. Var jeg tager min blue. Var jeg godt, hun tager øl og midt efter blue, og hun tager efter, hun tager en blue. Ken også back. Hun er midt. Hun er halv livsiden. Har han passet sig op? Det så jeg ikke. Oh. Jeg er med. Har han brugt shadow? Nej, det tager ikke. Nå, nej. Jeg lå på mig, bare så du ved det klart. Ja. Var det lækkert? Yes. Jeg er blevet sur, sådan lige at få shadow op der. Ej, den er for lang cooldown til. Vi vil faktisk egentlig også hellere have det på lige senden, end vi vil på de sande først, var jeg. Ja, jeg skal bare afleve den lige nu. Åh, vores på V. Hun flyttede. Ja, hun flyttede den væk. Så starter på poker, og så væk. Åh, oh, shit. Det glemte jeg lige at tænke på, sorry, dude. Ja. Er der egentlig min spil, det der? Nej, var nede alligevel. Du skal bare ikke dø selv. Bare kom væk. Ja. Det der ved jeg ikke, hvor jeg er. Vi går ned af lignende. Ja. Han har brugt til dig, som nu her, Matt. Den havde han også sidste gang, jeg var. Er der nogen, der ved den nye Systana, hvor lidt gennem hun er? Hun virker stadigvæk. Hun er røget lidt i power ranking, men hun er stadig i den gode ende. Midt er ja, væk også. Jeg er ikke tvivl, hun er svagere, men jeg er bare i tvivl om, hvor meget svagere er. Midt og jungle er væk fra midt. Jeg kan ikke se noget. De burde ikke kunne tage drag. Nå, det er ikke godt, hvad jeg ser. Jo, det er lige taget. Tror du har timeren, eller? Nej, men kig lidt tab. Jeg ved ikke, om du lærer den. Men jeg ved i hvert fald for 10 sekunder siden, der var den væk. Lige da du sagde det, døde den der. Nej, der stod bare, der ikke kiggede i tab. Og der var den, der var den her, her den i hvert fald. Så er det meget tæt på, så er det bare 40. Så siger jeg 40, siger jeg. Oh. Jeg har sigt sovs dernede, Blaps. Nu skal vi aggressive. Det kommer nedad. Nej, ikke lige nu. Ikke lige vær lige. Der er 15 sekunder, så er Warden i Tribrush væk. Hvad siger du? 15 sekunder, så er Warden. 30 der er den væk, hvor Warden i Tribrush er. Okay. Den er stadig. Den er bare gået nogen. Er den eneste, de har? Nu er den væk. Har de andre? Det tror jeg ikke. Jeg har ikke set, så Sarn har sat sin. Tror det har hun vist. Det tror jeg. CB. Jeg så kun Leonas i den time. Hvis er smidt. Han er nok. Nej, han er så væk. Han er så væk. Hvorfor har du hugt den her? Ja, ja. Den er skilt af. Den er godt nok lige så hurtigt stykker. Hvad? Den er godt nok lige så hurtigt stykker. Hvor du fik ind den bliver den ventilen ligger ind i. Nå. Det er den der bare skrøbt, så jeg tror ventilen ligger ind i den her. Okay. Den er bare skrøbt.
noget. Kom igen. Nej, det er brugt det der. Ring mig nu. Åh ja, det var vist. Jeg kender lige meget, det kan vi ikke. Det er det, står lige der. Jo. Vi skal tilbage først. Jeg har nogle kjæle til den her alene. Jeg synes, det er så hårdt, hun bagger. Vi er midt, vi er midt, vi er midt. Ward der. Jeg tror, hun går muligvis, men det går derover. Ja, hun er bag der, jeg kommer. Jeg er herovre. Jeg går pink med, Blaps. Nej, jeg har ikke noget. Nej, så sætter jeg pink i vores try. Blå op, prøv at komme op. Hun er tager. Ja, jeg sætter den før jeg går ind i lane, så vi ikke ved, at jeg har købt bag. Skal der blå, Emil? Mm. Good enough. Jeg starter. Men vi kan godt være derovre endnu. Selvfølgelig Warzone, ikke? Hun er her nu. Ja, pas på. Jeg tror, at timer er på dragen af det der. Pas på, at de ikke jumper dig. Ja. Vi er der. Vi har SS begge børn. Det er under her, væk, væk, væk derfra. Nej! Det er fair. To for en. Det er stadig rimelig godt i forhold til, hvor vi langt er. Leona er stadigvæk væk. Jeg skylder væk, eller deres AD er væk. Jeg husker 3 for en. Restana er Leona her. Giv os noget rum igen. Ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker. Du har cirka 2 minutter til drag. Fri af honi. Årh, de gør næste poke til der, mand. Nede bot, oh. Jeg får andet bot, jeg vil golems. Ja, det er godt spillet, Blaps. Vi fik noget en masse cooldowns, men... Jeg har noget, jeg har noget. Jeg er exhausted. Ja. Ja, vi er nede, vi er nede, vi er nede. Jet kan også godt komme ned. Fuck, han væk. Nå, så der var hun. Åh, der var hun. Vi går den vej. Kan ikke se Jet. Jet er nu. Den der. Han har ult, han har ult, han har ult. Jeg passer. Okay. Fint, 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 guys. Fint, fint, fint. Væk, væk. Vi kan eventuelt få en drag på det pis der. Den er ikke op, den er ikke op, der er minutter. Den er op, så kan vi nok ikke. Den er ikke op endnu. Nej, der skulle gerne være 1 minut til, tror jeg. Og Kasper er nærmest. Kasper er jump. Han er væk. Måske. I will survive. Lidt risky. Okay. Min pik er hår! Ja, den går ind her. Han kommer ned ind, baby. Eller hvad? Nej, det kan han ikke. Han er i midten. Han er midt. Vi har ikke så meget mana midt. Ja, det er godt. Hvis du kan fange hende der, ah, så skal vi så ikke til at fange nogen. Slow drag, slow drag. Ja. Der handler det om at få en så low som muligt, Blaps. Krimpen. Den kommer nu frem, han kommer nu. Ja. Så skal vi have den drage. Jeg har ikke noget mana til at prøve at finde væk. Den er op nu. Jeg kommer ind til down nu. Go, go, go. Oh, oh nice, my god, Mikkel. Skidegodt, skidegodt, skidegodt. Sæt dig midt. Det tager for. Åh, nej. Leona har ikke noget ølt. Leona er der. Vi får down. Sæt kommer. Jeg har taget ult. Ikke alligevel. Fang Leona, fang Leona, fang Leona. Drop. Det er fint, det er fint, det er fint. Vi fik down. På ingen måde kører det. Sæt dig væk. Sæt dig væk, han går på top, han går på top. Vi er på blue. Så ikke engang. Nå, jeg pusher lige minion wave herop, Blaps, og så er det det. Nej, der må du være sådan på det, ja.
Det er rigtig meget CS, der kommer ind der. Åh, hun mister meget liv levende der på Freestyle. Det er der stadigvæk. Han er ikke vant på. Han er midt nu, han er midt nu. Ja, hun havde fuld liv før. Hun havde fuld liv, da hun kom. Sætter, eller Jumas late der. Jeg har fået Mane Moon Blaps og Sheen, så jeg har mega power spike lige nu. Det var rigtig aggressivt. Shields Torn eventuelt. Ja. Der er Wardy Drive Rush, kan jeg spørge. Ja, jeg prøver den midt, den low. Jeg prøver den midt. Hun er nok på ulve. Vi kan komme midt. Lille Jan. Ja, vi kan heller ikke se dem hernede i bunden. Der var en ny. Hvis du kan fange mig, så kan jeg godt komme ind, og den muligvis ny. Jeg er ikke nede ved dig selv. Men det kan godt være, vi er her. Det er godt, det er godt. Lad os pushe med det her. Ja. V-top. Jeg kan glemme rocken. Godt med. Sæt os derfor, fortsæt. Ej, vi kommer ind nu. Det er lige ved. Det kan vi. Det er ikke minus. Du kan blå. Jeg tror, vi er døde. Vi kan ikke se andre end bare. Nej, vi er der. Vi er der. Sæt dig derop. I midt. SSV. Volleyball top. Nåles, Mikkel, kommer du derop? Vi er på Grump. Eller nej, skal vi nærmere holde midt. Nu kommer nok på den. Sæt væk, vi kan se ham. Sæt dig væk, nej. Sæt dig væk. Sæt dig midt igen. Sæt dig midt igen. 2,5 til Grump. Jeg har sidestone nu. Vi kan ikke se Tristan, når der forlager hende. Nå kan vi ikke se hende igen. Vi bliver jumpet midt. Er muligt, jeg er der kill. Nej. Nå, men du overlever dig, hvad jeg mener. Det skal du ikke miste. M.O.P. De prøver måske at være. Han burde være back i midt. Han har ikke meget HP. Okay, jeg kommer bot. Jeg er næsten try. Leona. Jeg har shield om 3. Du har shield. Nej. Skikker. Det kan komme ned til jer, men det ser ikke ud som om det er det største problem nu. Men han har mulighed. Han kan også komme top, Mikkel. Ja, jeg var lige track up. Sæt dem et. Vi kan få det torn blaps. Vi kan ikke få down. Lol. SS. Hvad så? Leona, hun skriver bare dodge Q. Check. Nå ja, det ser bare smakker noget, det flash hun lavede. Hold lige bare. Drag 1 minut, så vi er også inde. Sætter de ward på blå. Ja, vi skal lige pushe det her op, lap, så recaller vi sådan, så vi kan få right to drag. Jo. Og 1 minut, så der er. Det er så fint. 3 omkring midt. Ja, jeg står så ikke i bus. Så kan det jo gå. Jeg siger bare, at jeg er mere snedig end dig. Ja. Right. Jeg er nede omkring den. I tager Grump. Nej, hvad er den, den der krabbe? Så kan jeg da ikke stoppe den fra. Hvor skal jeg ned? Kom ned. Nu kan vi slå dem, hvis du er noget, tror jeg. Det tror jeg også, vi kan uden Mikkel, bro. Gør det bare det sikkert. Volley beer så. Men jeg ved det ikke. Jamen, vi kan bare miste top, tror jeg, fordi jeg vil hellere have Mikkel top personligt.
Volleybear pusher. Du har tele... Har du... Du havde ikke teleport, hva'? De har vision på drag i 40 minutter, 40 sekunder efter. Ja, så kan vi også bare bruge det, Mikkel er her til at pushe et midtårn eller et bottårn eller et eller andet. 3 sekunder. Pas på, Sander. Hvor er nu? Jeg giver dig attack speed, Mikkel. Jeg tror ikke, at du er den, der er bedst at bruge af andre. Det er det på mig. Op til her. Der er 3 oppe. 2 oppe i min. Jeg har nok 5. Luna. Ja, jeg er på en. Fedt godt. Du smitter. Ja. Okay, det var rigtig godt at have Mikkel dernede, det kan jeg godt se. Og lige bliver pushet ikke så hurtigt, så selvom han får den, så tager dem langt. Ja, jeg står her og healer, jeg står og healer. Vi kan fortsætte. Ja, det bliver langt til at tage den her. Ja, der kommer han først dernede nu. Så får de gå ind. Vi tager det bare. Go, go, go! Jeg tror lige bliver nok op. Ja, vi kan sagtens få Volleyball her. Nej, der er en af jer, der er en af jer. Jeg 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 er ikke med mig. Der blev poppet noget Jomus der. Hvad er deres rød op? Er deres rød op? Det kan jeg tjekke. Ja, ja, jeg er på vej herovre. Men de kommer ind, de kommer ind. Ikke burde de skete ind. Vi er på charger. De to. Vi. På flash. Okay. Men der kommer væk, sæt kommer. Væk. Sæt kommer, så starter kommer. Ja, vi fik så et godt skill. Ja, jeg dør, jeg dør, jeg dør. Molly er her, Molly er her. Mikkel, kan du komme over? Ja. Ja, jump til mig, hvis der er. Molly back passive. Jeg har stadig mit heal op. Ja. Mikkel er der næsten. Jeg har stadig ikke noget. Han er der ikke. Han er langt bagved. Okay. Jamen, vi fik bare næsten 3 kills der. Fik vi 1 kill? Fik ja, ja. Vi kill, men det skal vi også vide med. Nå, det tror jeg også, jeg havde, men... Det problem var, jeg var gode. Jeg kunne ikke gøre det. Jamen, jeg... Det var bare så fedt, jeg sagtens kunne tage dem. Jeg havde bare brug for backup. Du får vores rød. Ja, ja. Vores blå, og så... Der er et stykke til, at jeg har Murmana. Må lige være top. Hvis det gør forskellen, så er vi her ret. Ja, vi skal lige være som midten nu. Det vil gerne have midten. Jeg er på vej ind i midten. Steiner er på den. Så de er 3-4 midt. 3-4 midt. Ikke ser vi. Vi er her. Men Ward herovre. Men de kan være 4-5 mere. Så lad os lige vente på Mikkel, kom lidt til. Vi må lige gå op. Vi kunne overveje bare at gå op, for der er ikke særlig meget for ud af at være midten lige nu. Skal vi gå op til Jack? Ja, vi skal. Jeg er på vej. Ja, få fat i... Lad os se, hvor lige bliver vi som bliver det. Det gør han ikke. Og Ward her. Nej. Men den er højt. Ja, okay. Vi fik et tårn. Vi kan... Så stander stadig ikke i bunden, vi kan fortsætte. Ja, vi kunne se. To bånd, så fortsætter vi. Hvor eller? Du tænker. Min fejl. Jeg har ikke så også.
Vi kan ikke se Leona på hende, men Tristan er på hende. Hvad laver hun? Okay. Så ud nu. Og så drop det. Ja, så gør, ja, så gør det. Ja, okay, så gør brug det, hvis hun pusher videre. Så lad os bare B, ja, hvis vi kan. Nogen er B. Ja. Hun fortsætter ikke, så der er ikke nogen grund til at tilbude lige nu. Jeg fik ikke nogen buff der. Jeg fik ikke nogen buff. Farm, hvis vi kan. Ja, det bliver smidt på den før, og den er ikke blevet clearet ind til dig. Ja. Så man kan ikke få to gange. Det er vel også fair nok. Ja. Jeg har taget ting ved Baron, jeg kan huske, at den hedder skildpadde mod. Ja, skildpadde ting. Jeg kan godt være med på down. Ja, det jeg bare ikke også er klar. Hvis du er i bundområdet, så er det fint. Jeg bruger der sådan temmelig meget damage, når vi når det. Men ja, vi skal være omkring bund, for de to andre lanes pusher ind af sig selv. Ja. De kan nærmest ikke stoppe den drage. De prøver. Så du ikke bliver fanget. Put dem ind lige. Gå Leona. Skynd jer. Skynd jer. Så er drage. Jeg har ikke smidt på 26. Det er lige meget. Men de er ikke særlig gode nok. Kom her, drag. Sådan der. God drag. Jeg kommer op mod dig, Mikkel. Alle er lige nu. Der er deres red buff, burde være op. Ja. Den even up er lige deres red buff. Der er også de, altså, det er fuldstændig vision. De kommer ikke ud af basen på nogen måde. Jeg sætter wards op omkring bæren. De pusher midten ind. Jeg tror, de kommer ind. De vil vel tjekke Baron? Okay, måske vi skulle blive her bare i tilfælde af, at de går, Baron. Hurtig op, så. Hurtig op. Jeg er her. Okay, de går ikke, Baron. De går ikke, Baron. Bare lige midt, så får de ikke pusset ned. Ja. Han backer. Jeg ser uden at få det klar. Vi har altid Baron at falde tilbage på. Ja, god idé. Jeg mener ikke, skal vi prøve på at fange den ved Baron. Problemet er så også bare, hvis vi ikke tager Baron nu, og vi failer det end, så er der en Baron, de kan rebound på. Det bedste er for Vision, ja. Triss and low. Kan vi lige så godt bare tage den, Baron? Vi skal prøve at toppe den først her. Kom. Kom væk. Hun er væk. Bedst at tage den her. De har tre lignes, de skal holde. Den skal tage her. Han er en ward på den. Wow, og jeg er på mod. Hvis de prøver på at tage det, så kan de tage det. Ja, det kan de. Vi har også rigtig gode wattage, ja. Ja, vi tager den også hurtigt. Fast på spyt. Nå, okay, nu ved han ikke. Spyt. Det var bare, han skulle til at spyt. Nå. Hvor slår min Warmana til? Og nu har vi så Baron minion. Nå. Går vi fra den nederste tårn? Det gør jeg. Er der klar, hvor de kommer ind her? Olivia. Leona. Ja.
fandme mange minions, men hold nu her. Ikke på håndbold. Vi kan godt være, at vi skal til over i Esø eller mere. Ja. Ja, det er det. Og også hvis vi får Jack, så er Esø ikke så vigtig rent sustain. Nej, det er det. Og generelt er han også god i AOE comes. Og han giver os 21, det synes jeg. Vi ofte mangler.